Radikale Venstre går ind for ligestilling. Det vil sige, at der er lige muligheder og ens rettigheder for alle. Der er ingen diskrimination, og vi i Radikale Venstre vil have, at der er plads til alle med hensyn til uddannelse. I dag får kvinder ca. 17% mindre i løn end mænd, og det mener vi burde ændres, da kvinders karaktergennemsnit er højere end mænds på universiteterne. Vi i Radikale Venstre går ind for flere kvindelige ledere. Hej, næstformand for den Radikale Venstre. Kan du ikke lige fortælle os noget om økonomi og skat, hvordan I har tænkt på at løse det? Vi vil styrke økonomien gennem reformer. Da vi er uden reformer, der er vi nødt til at skære ned på de bevilgede offentlige transporter og sygehuse. Og ja, generelt bare de offentlige goder. Vi skal gennemføre de nye reformer af skat. Det vil bringe vores danske økonomi på den rette vej. Derved vil vi også belønne den ekstra arbejdsindsats, som gør, at vi kan få den her vækst. Det vil vi gøre ved at nedsætte skatten på arbejdsmarkedet, og derfor vil vi sætte skatten op hos dem, der er rigere over middelklassen. Radikale Venstre vil gerne investere på uddannelse og støtte alle dem, der gerne vil have en uddannelse, men måske ikke har mulighederne for det. Vi vil investere på den nye skole, så alle dem, der måske er interesseret i at få en mulighed for at få den chance og videreuddanne sig. Det vil sige, at vi vil give dem mere teoretiske erfaringer, og hvis de har mulighed for at lære noget, så skal de også gøre det praktisk, og ikke bare i undervisning. Vi vil undervise i samfundsfag, og samfundsfaglige fag og politiske fag. Vi vil også gerne have, at de lærer noget nyt hver dag, og bliver understøttet i det, så de får mere erfaring. Så har vi også lavet en lov om erhvervsakademiuddannelser og bacheloruddannelser, så der er mere vækst på arbejdsmarkedet. Hej, næstformand for den Radikale Venstre. Kan du ikke lige fortælle os noget om økonomi og skat, hvordan I har tænkt på at løse det? Vi vil styrke økonomien gennem reformer. Da vi er uden reformer, der er vi nødt til at skære ned på de bevilgede offentlige transporter og sygehuse. Og ja, generelt bare de offentlige goder. Vi skal gennemføre de nye reformer af skat. Det vil bringe vores danske økonomi på den rette vej. Derved vil vi også belønne den ekstra arbejdsindsats, som gør, at vi kan få den her vækst. Det vil vi gøre ved at nedsætte skatten på arbejdsmarkedet, og derfor vil vi sætte skatten op hos dem, der er rigere over middelklassen. Derimod vil vi løse problemet med arbejdernes tilstand, i lavtlønnedes tilstand. Vi har for mange arbejdspladser og for lidt lavtlønnede arbejdere, som vil tage imod det. Derfor kræver det, at vi gør noget for at interessere dem, der er villige til at arbejde lavtlønnet. Og det kunne vi jo gøre ved at mindske den skat. Og det er jo det, som vi har planlagt om at gøre i 2013.